glædelig jul og godt nytår, hvor det dejligt at se dig. Den her video er til Stenbuk, Sol, Måne og Ascendant. Og som jeg altid siger, vil jeg opfordre dig til at se din Måne og Ascendant video, også fordi nogle måneder, der vil det altså resonere bedre, end dit soltegn gør. I teksten under videoen her, der finder du ud af, hvad det er for nogle kort, jeg har brugt. Alle kort kan købes på min hjemmeside. Og du ser, hvad det er for nogle arrangementer, jeg deltager i og afholder og så videre. Så ned og læs teksten herunder. Når det er sagt, så synes jeg bare, vi skal komme i gang. Og jeg må bare sige, at det er en mega fantastisk læsning at slutte de 12 stjernetegn af med her i december måned. Dit tema er intet mindre end Stavnes S. En helt ny begyndelse. Jeg kommer sådan til at tænke på juletræet med sin glans, som har stjernen på toppen af staven her. Og vi kan ellers se, hvordan staven den er i gang med at blomstre og spire. Og stave, det er alt det, du tænder på. Om det er seksuelt, sensuelt. Det, der sker herinde i dig, det er den der følelse af empowerment, hvor du bare står med armen i vejret og siger, yay! Hvor det er bare fedt, det her. Det er, når tingene bare kører. Og det er, når det er sådan, at du tør at sige, jeg fortjener. Jeg er værdig til at modtage. Om det er penge, om det er succes, om det er følelsen af at have det godt i min egen krop, i mit eget sted. Jamen, hvorom alting er, så er det dig, der er i centrum. For nogen handler december måned om at tage en tur uden for Danmarks grænser for at holde julen. Hvor der simpelthen ligger en lille juleferie. Men for andre handler verdenskortet mere om den her rejse, der kan opstå. Der er nogen, der simpelthen får en positiv graviditetstest, og andre vil simpelthen levere barnet her i december måned. Det er virkelig en powerful måned. Mand eller kvinde derude, så kan du i hvert fald godt lade dine batterier, for du er i dit S. Der er ikke sparet på energien her. Og din enorme power. Der er så meget styrke over dig. Og du formår virkelig at få gjort noget ved sagerne her i december måned. Der, altså, selvom jeg ikke ser fysisk kort med penge, så får jeg altså følelsen af, at der altså godt kan komme en uventet bonus. En uventet, og her der har jeg ikke taget fejl af en regning, det kan jeg love dig for. Nej, nej. Det her, det er et beløb, et mindre beløb, der kommer din retning for den gode indsats, du har gjort. Det vil ikke gælde alle, men det vil gælde nogen derude. Jeg oplever særligt for dig, der har været single derude, så oplever jeg en tid, hvor der altså er virkelig lagt i kakkelovnen til et nyt, solidt parforhold. Men ja, selvom det er i december måned, så har jeg altså lyst til at sige, du skal nok lige alligevel hen i januar måned, før at du møder den her special someone. Der er i hvert fald virkelig god energi omkring dig. Når jeg kigger på, hvad du bør være særlig opmærksom på i december måned, så er det bevægelse. Du bør være særlig opmærksom på at holde dig i bevægelse. Så længe du er i bevægelse, så sker der altså en fremgang, og der vil du altså virkelig kunne mærke, hvordan at du er en enlightenment og i power omkring dig selv. Du er også målrettet. Du arbejder hårdt, uanset om det er rent arbejdsmæssigt, eller om det er i forhold til at stå stærkt i dit inderste. Men du hviler i hvert fald ikke på laurbladene, og det skal du altså have ros for. Og så har vi det gode råd. Det gode råd, det er, husk lige at slappe lidt af. Giv dig selv og din sjæl en god oplevelse.
stjernen kommer med overflod. Og stjernen er også et ønske, der går i opfyldelse. Så måske i virkeligheden, at du får et helt særligt ønske, der går i opfyldelse her i december måned. Det kan være en, du elsker, som er udsendt, der kommer hjem helt uventet. Det kan være en gave, som ikke er en fysisk ting, der kan pakkes ind, men som mere er en følelse, der kommer din retning. Det er i hvert fald universet, når det belønner på fineste og smukkeste vis, fordi at du har knoklet så meget for at komme i mål. Og nu får du anerkendelsen også oppefra din retning her i december måned. Altså, what's not to like? Og altså, toppen af kransekagen. Altså, toppen af kransekagen, det er din intuition. Stol på din intuition. Du ved det godt, du kan mærke det. Du kan mærke det. Fordi du føler det virkelig derude, altså. Og der, hvis der er nogen, der ved, hvad du har i din bagage, og hvor meget du har kæmpet, og hvor meget at du har arbejdet med dig selv for at komme dertil, hvor du er lige nu, så er det dig. Så du ved godt, at det her det er sandt. Lyt, smisk det i dig. Du har fortjent hver en eneste lille stjerneskud, der kommer din retning. I den her måned er det altså tid til at tage imod, og du skal bare suge til dig, for du har fortjent hver en lille krumme, der kommer i din retning. Jamen altså, what's not to like, kære Stenbuk? Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Jeg vil gerne ønske dig og din familie en rigtig glædelig jul. Tak fordi du så med. Tak for al din støtte og dine fine ord, der kommer min vej. Smid endelig en kommentar i kommentarfeltet og fortæl mig, om den her video resonerede på dig. Og så ses vi i næste måned til en ny læsning. Og husk, hvis du ønsker at få en tid til en personlig læsning, så kan du altså booke din tid allerede nu online på www.spirit-box.dk. Kan du have det godt. Hej.